Andy Warhol er født i 1928 i Pittsburgh, Pennsylvania, som barn af fattige slovakiske immigranter. Efter sin uddannelse som grafisk reklametegner, tager han til New York, hvor han arbejder som vinduesdekoratør hos forskellige stormagasiner, samt som reklametegner for Vogue og Harper's Bazaar. I 1952 har han sin første udstilling på Hugo Gallery, New York. Fra 1960 slår han for alvor ind på karrieren som kunstner og laver sine første billeder baseret på tegneserier og firmalogoer. Warhol finder inspiration i Jasper Johns og Robert Rauschenbergs brug af hverdagens billeder og genstande i deres kunst, men også i populærkulturens tegneserier og reklamer, hvis billedsprog, grafiske og visuelle appel bliver et naturligt udgangspunkt for ham. Da Lichtenstein kommer ham i forkøbet med sine malerier inspireret af tegneserier, spørger Warhol fortvivlet sine venner, hvad han så skal male. De foreslår, at han maler det, han elsker mest. Nemlig penge. Og sådan bliver billedserien af dollarsedler til. $2 bills, front and rear, er blandt de første værker, der er fremstillet med den serielle silketryksteknik. Warhols billeder er fremstillet maskinelt og serielt som en vare på en fabrik, hvor han efter at have udvalgt et udsnit af en reklame, et billede fra et blad eller en avis, samt bestemt, hvilke farver, der skal bruges, får sine grafiske medarbejdere til at trykke billederne på lærredet. Til slut signerer Warhol værkerne. Ved at vælge en kunstnerisk teknik, der helt eller delvist udføres af tekniker og en trykkemaskine på The Factory, bryder han med den traditionelle forventning om, at man i et kunstværk tydeligt skal kunne finde spor efter kunstnerens personlige stil, for eksempel i hans penselstrøg. Warhols silkscreen paintings af pengesedler, Coca-Cola-reklamer, samt popkulturens ikoner som Elvis, Marilyn Monroe eller Jackie Kennedy, er således ikke unikt fremstillede og originale kunstværker i den forstand, men bevidst masseproducerede, upersonlige og overfladiske kunstvarer. I de kendte portrætserier, for eksempel i To Elvis, er det netop disse gennem billedmedierne masseproducerede popikoners overflade, og ikke deres indre liv, vi konfronteres med. Også i billederne 129 Die in Jet Plane Crash og Red Race Riot, som begge er en del af serien The Death and Disasters Paintings, henter Warhol sine motiver i massemedierne. Han tematiserer, hvordan pressens gentagende skildringer af færdselsuheld, selvmord, atombomber, den elektriske stol etc. i aviser og fjernsyn til sidst ingen effekt har. Warhols billeder understreger massemediernes kynisme og viser bagsiden af efterkrigstidens amerikanske velfærdssamfund. I værket Red Race Riot gentages for eksempel et fotografi af politiet i Birmingham, Alabama, der angriber sorte demonstranter med brandslanger og politihunde. I Lichtensteins udgave af Monets berømte Rouen Cathedral viser han, at når en kunstner maler et motiv, sker dette ikke isoleret fra resten af den mængde værker, der allerede eksisterer af dette emne. Når han maler et landskabsbillede, som for eksempel Cloud and Sea,
er det således ikke et bestemt landskab, han vil vise, men det er snarere kategorien landskab, som motivisk genre, han vil sætte spot på. Lichtenstein har overtaget tegneseriens og reklamernes billedsprog, fordi de efter hans mening allerede ligger som billedklichéer i vores mentale lag af billedkoder, og derfor er let tilgængelige. Hans billeder er som reklamer og tegneserier skarpe, præcise og stærke i farverne. Det udstillede Taka Taka, der bygger på forstørrelsen og omarbejdelsen af tegneserieudsnit, indeholder alle de grundlæggende elementer af Lichtensteins karakteristiske tegneseriestil. Sorte, skarpe konturstreger, en begrænset farveskala og brugen af felter med prikker, der mimer de halvtone-raster, som bruges i mekanisk reproduktion. Hans berømte brug af tegneseriens billedlige lydord, dets tegninger, motiver og farver, falder i tråd med den genbrug af hverdagsobjekter og hverdagssymboler, som er kendetegnende for popkunsten. Lichtenstein tematiserer, hvordan reklamekulturen og den grafiske reproduktion har påvirket vores måde at se på. Tom Wesselman er født i 1931 i Cincinnati, Ohio. I 1959-60 begynder han at eksperimentere med små abstrakte collager og at male figurative billeder af objekter og landskaber. Fra begyndelsen af 1960'erne arbejder han, inspireret af vennerne Jim Dine og Claes Oldenburg, med assemblager og totalinstallationer i stærke farver. Disse er konstrueret af hverdagens forbrugsgenstande eller modelleret ud fra reklamekataloger, og meget ofte kombineret med en kvindelig nøgenfigur i en erotisk udfordrende positur, der som i serien Great American Nudes må sige at være blevet kendetegnende for Wesselmans popkunst. Wesselman er i sine erotiske værker påvirket af den seksuelle frigjorthed, der kommer til udtryk i Henry Millers provokerende romaner fra 1940'erne. Men hans motiver har mest af alt udspring i en fascination af den amerikanske nøgenmodel som fænomen. Pinoppen og med hende den seksualiserede kvindekrop bliver efterhånden en fast bestanddel af amerikansk populærkultur og optræder både i tegneserierne, reklamerne, popmusikkens billedverden, James Bond-filmene, Hollywood og ikke mindst i tidens ny erotiske mandeblad, Playboy. I assemblagen Bathtub 3 er Wesselmans pin-up-pop til at få øje på. Den tredimensionale billedinstallation illuderer med virkelige genstande som dør, stikkontakt, vasketøjskur, badeforhæng etc. Et badeværelse med en malet kvinde, der ivrigt tørrer sig med en fremvisende positur. I værket foregår der et spil mellem virkelighed og tredimensionel komposition. I det skildringen, på trods af realismen i de virkelige genstande, virker stiliseret og symbolsk. Lyst er et kodeord i forholdet til hans værker. Ikke alene lyst til kvinder og forbrugerkulturen, men også rent malerisk kommer glæden ved livet til udtryk. For ham handler de mange aktstudier i lige så høj grad om æstetik, farver og komposition, som om begær. Claes Oldenburg er født i 1929 i Stockholm. Han flytter som barn med sin familie til Chicago,
og flytter i 1956 til New York, hvor han møder Jim Dine og deltager i Happenings af Alan Kaprow. Oldenburg bliver ofte set som popkunstens humorist, og er den eneste blandt de amerikanske popkunstnere, der udelukkende beskæftiger sig med tredimensionel kunst. Lige siden Oldenburgs tidlige installationer i starten af 1960'erne, har en tvetydig humor og en karikeret ironi været central for hans kunst. Hans objekter er med hans egne ord plastisk overførte snapshots af storbyen. Et eksempel på dette er de farvestrålende, glinsende madvarer, Danish pastry og baked potato. I værkerne foregår der et ironisk vekselspil mellem rationel virkelighed og surreal drømmelogik. Denne dobbelthed finder man i Giant Soft Swedish Light Switches Ghost Version, hvor kontakten har mistet sin oprindelige, anonyme og usynlige identitet som brugsgenstand. Absurd forstørret hænger den på væggen lige så slatten og blød, som den surrealistiske maler Salvador Dalís bløde ure, og lige så bleg og flygtig som et åndesyn.